Airflight, det er en af Danmarks fedeste hardtech startups, hvor vi bygger nogle af verdens største multirotorer, som i princippet er en forvokset drone til at flyve med komponenter, spare parts og tools i vindmølleindustrien. I det her forløb der kigger Airflight ind i at optimere nogle eksisterende komponenter, som vi har i aluminium, som i vores endelige produkt vil være i titanium, og vi forsøger ligesom at kombinere 3 eller 4 komponenter til én komponent, som vi så kan 3D-printe i titanium. Med den designoptimering, vi har lavet i det her projekt, der har vi formået at reducere vægten af beslaget med 59%, som svarer til omkring 11 kg på en hel drone. Derudover har vi ved at topologioptimere komponenten formået at reducere materialemængden med 80%. Og da vi 3D-printer i titanium, som har et bedre styrke-til-vægt-forhold, så har vi ikke lige så meget spild, som hvis man skulle fræse komponenten ud af en stor klods. I den her konkrete case, der ligger værdien med 3D-print på emnet i, at vi har en ekstrem designfleksibilitet på emnet. Vi har mulighed for at opnå større styrke til vægtforhold, som er en vigtig del i det her med aviation. Og så er der også et sustainability-aspekt, hvor det er, at vi ligesom kan opnå en cirkulær økonomi, da der er forskellige projekter sat i søen for ligesom at tage det her 3D-print støv eller metalpulver, som man bruger, som egentlig kommer fra recycling. Så på den måde så kan vi egentlig også opnå større sustainability på vores end product.